Ja. Har du nogensinde hørt om diagnosen amyotrofisk lateral sklerose, også kendt som ALS? Ja, det har jeg. Ved du noget om ALS? Ja. Hvad ved du? Jamen, jeg kender sådan symptomerne, og jeg har også været med til at passe nogen, som har ALS. Har du hørt om Stephen Hawking? Nej, det tror jeg ikke. Han fik den diagnose sygdom. Altså. Okay. Nej, det har jeg ikke. Okay, tak for din tid. Det var så lidt. Har du nogensinde hørt om diagnosen amyotrofisk lateral sklerose, også kendt som ALS? Altså, jeg har hørt om sygdommen, men ikke som ALS. Ved du noget om ALS? Altså, det var, jeg hørte i fjernsyn. Hvad ved du? Altså, det er en alvorlig sygdom, og man kan faktisk ikke være rask. Altså, man bliver ikke rask igen. Man kan få medicin, og det kan man kan få mere til, når man kommer i behandling. Men altså, for resten er der en sygdom, den kan ikke heles. Altså, man bliver ikke sund igen. Eller rask. Har du hørt om Stephen Hawking? Nej, det har jeg ikke. Han fik den diagnose. Okay. Det er jo sorgeligt, når man får sådan diagnoser. Ja. Ikke også? Det var bare det. Okay. Har du nogensinde hørt om diagnosen amyotrofisk lateral sklerose, også kendt som ALS? Jeg har hørt om det, ja. Ved du noget om ALS? Nej, det ved jeg ikke. Hvad tror du så, det er? Det er noget med, jeg tror, det er noget med muskler, eller nerver, muskler og nerver, der måske bliver angrebet, eller... Men jeg ved ikke nærmere. Har du hørt om Stephen Hawking? Nej. Ja. Han fik den diagnose sygdom. Jo. Og så han er så død nu. Okay. Hvem var han? Han var en videnskabsmand. Nå, det er ham matematiker. Ja. Ja, nemlig ja. Han sad i rullestol i mange år. En af de få, der måske forstod Einsteins udvidede relativitetsteorier til fulde. Som en af de måske få 5-6 mennesker i verden, der kender til den. Så virkelig forstår det. Men jeg kender ikke meget. Jeg kender ikke noget til sygdommen. Jeg håber bare aldrig, jeg får den. Det var bare det. Var det det hele? Ja. Nå, jamen, det var